Ej, og sådan er det med Ark. Man tror, man skulle tæmme en fugl, og så kom der en missekat. Ja. Halløjse derude, og velkommen tilbage til endnu mere Ark, sammen med os Ragnarokkerne. Oh yeah. Yeah. Og vi har jo en herlig svigt og væst med os her. Ja, hey. Ja, det kommer nok som et stort chok for alle, det svikker bæs, der står ved siden af det pav. Det havde de nok aldrig, det er godt, du sagde det, fordi altså havde de aldrig nogensinde regnet det ud. Det er nemlig det. Super, det er godt. Jeg vidste, der var en grund til, at vi skulle have ham med på serveren. Det var, vi manglede en til at fortælle, hvad vi hed, når vi startede. Super fedt. Velkommen til. Velkommen til. Og du har jo fået et super mustache. Ja, det har jeg. Det må man sige ja til. Ja. Det er der. Jeg har ikke rigtig kigget så meget på det med saksen endnu, men det skal jeg nok på et eller andet tidspunkt, tror jeg, tænker jeg. Men vi har travlt, venner. Vi har ikke tid til at hygge snakke i dag. Nej, det har vi ikke. Vi skal afsted. Vi stå i timer og snakke om en noget, og så sker der noget i 2 sekunder. Så lad os komme op på vores fugle og flyve afsted på eventyr. Kom så. Er I med? Jo. Ja, du har jo selvfølgelig tæt moving speed på den der. Er det morfar og far for fugl, du har, I har der, hva'? Ja, det tror jeg vist nok, men hold da. Nej, nogle amatører, mand. Hold da. Ikke godt, om du sagde hele videoen, det her. Men ja, men vi, vi flyver derhen til, hvor det er, vi skal hen, og så ses vi om et øjeblik. Kom. Ja. Så er vi her, venner. Så er vi her. Her synes jeg, at vi skal have base. Jamen, jeg synes bare, det er super lækkert. Og høre det vandet. Fedt. Altså, vandet, det trækker jo altid. Ja, vand, det trækker. Jeg er simpelthen... Hov, ved I hvad? Jeg har faktisk tænkt på, det kan være, der er noget her. Lad os lige... Der er garanteret et eller andet der bagved. Det kunne jeg sagtens forestille mig. Okay, det var der så ikke lige her. Okay. Der var en klippe. Der var en klippe. Au! Det var så nittet. Men der kan man så tage bad. Ja, og det sætter jeg pris på, bedst, at du lige er klar over det. Det må du sådan set gerne... Det må du gerne benytte dig af. Ja, jeg ved det godt. Okay. Det der med sokkerne, det er ikke så nemt. Nej, man kan også vaske sit tøj, nemlig. Det er rigtigt. Det kan man også. Så, Jeg skifter det altid. Men folk, der så min sidste video, hvor jeg byggede noget sommerhus og sådan noget, viste jeg også det her sted. Og så de ved, dem der ser, de har set det her før. Det er jo den åbne slette med vilde heste. Ja, prøv at se, der er heste dernede. Der er heste. Jeg glæder mig så meget. Jeg skal bare have til rock. Og level 80. Level 36. Oh. Level 80. Female. Oh. Er det ikke en unicorn? Jeg tror faktisk. Ja, er det ikke en unicorn? Nu spiser jeg bøf i stedet for at tage min kigger frem. Det er den unicorn, jo, der. Jo, det er en unicorn! Ej, hvor fedt. Cool. Det er endnu federe, næsten. Ja. Det er det også. Ej, hvor blæret. Det har jeg ikke set. Ja. Det er første gang, jeg ser det i Ark. Det er jo helt sjovt. Det er også første gang. Ja, det er super fedt det her map, også fordi her kan vi rent faktisk se de der åndssvage dyr, fordi der ikke er nogen træer i vejen for os. Oh ja. Og jeg var lige nede at tjekke, fordi jeg kom jo før en time før i andre hertil, og jeg tjekkede lige, Gigantoen står stadigvæk dernede, så når vi engang skal tæmme den, så er vi ikke så langt. Ja, hvis den ikke tæmmer os. Ja, hvis det er to, I kan ofre os. I kan ofre os, det er jo det. Men jeg er jo ofre nok os. I maden, kan man sige. Ja, og hvis den ikke får nok i dig, så fodrer jeg den med bæstet. Og så skal vi bare snip snap snude med. Ja, ham kan vi vist nok tage op. Jeg har prøvet at løfte ham. Han er ikke så tung. Ham kan vi tage op nu. Jeg tror stadigvæk jeg har et duer. Men jeg kunne faktisk ikke se ham da jeg loggede ind, fordi han har lige været inde og spille lidt inden vi skulle optage. Han gad ikke være sammen med os, sagde han. Nej. Nej. Så men jeg kunne ikke lige finde hvor han havde logget ud henne. Men næste gang, i næste video, der har jeg et håb om, at han rent faktisk er med. Det skulle gerne kunne lade sig gøre. Det synes jeg også. Vi skal også være de fantastiske fire. Vi skal være de fantastiske fire, i stedet for de tre, måske et eller andet. Men lad os flyve tilbage igen, for vi har jo vilde planer for i dag, ikke? Yes. Så vi ses om et øjeblik. Jamen, velkommen til mit sommerhus, venner. Jamen, jeg takker. Det ser bare så godt ud. Ja, det ser næsten godt ud, ikke? Ja, så det er ret. Hvis I er tørstige, må I godt tage en tår vand. Jeg har lagt rindende vand ind. Du har lagt rindende vand ind. Men lad være med at falde ud over kanten, fordi der kan godt være farlige dyr dernede. Så, men det er mit lille fristed her. Der er også en enkelt seng derinde indtil videre. Og det må I selvfølgelig gerne bruge, hvis det er, I lige har lyst til at tage på en lille tur, ikke? Ja, hvis vi dør 10 gange og ikke har andre steder til hen.
Ja, sådan noget der stil. Det lyder fantastisk. Og så skal vi gå hjem. Og det kan man ikke herfra. Nej, så skal man svømme en del også, tror jeg i hvert fald. Nå, men vi er her, fordi at jeg har en mistanke om, at vi kan finde nogle okay artis. Er der ikke en dernede? Skal lige se en gang. Hvad level er du dernede? Åh, du ser flot ud. Dips for den der, skulle jeg til at sige. Skal de tjekke? Skal de tjekke? Den er 140. Det er en af dem. Der er 240 her. Eller det var der, da jeg var herinde sidst. Og da de 140, så dør de ikke så nemt, skulle jeg helst sige. Nej. Det svarer jo alt på, hvorfor det gik galt for mig. Ja, jeg har hørt rygter om, at du har forsøgt dig. Ja, det har jeg. Men prøv at høre. Jeg tænker lidt, at planen det må være, at I står herude, hvor jeg er nu. Ja. Og så tager jeg fighter. Mhm. Der er noget, der tramper virkelig hårdt. Kan I høre det? Det er der. Ja, jeg kan godt høre det. Voldsomt. Det er ikke din mave, vel, Pau? Nej, det er ikke din mave. Jamen, jeg har lagt mærke til det. Jeg tror bare, man bliver heroppe. Det kommer ikke lige umiddelbart hertil. Så flyver jeg ud for agro for fuglen. Så står I klar, så kommer jeg med fuglen her. Og så plaffer I løs. Og så skal vi have den ned. Okay? Det er en aftale. Åh, okay. Er det ikke planen? Ja, jeg er klar. Ja, så vi ser lige, om det er en god plan, eller om det var en rigtig, rigtig dårlig plan. Rigtig skidt plan. Adje. Åh, den er flot, den her. Den er virkelig flot. Okay. Ja. Jeg synes, den havde bladefarver. Jeg går i dækning. Okay, er I klar? Ja. Hvor langt kan man løbe her? Jeg kommer med den nu. Yes. Prøv jeg. Nej, Archie. Ja. I der mister der hurtigt interessen. Ja. Det gør de. Jeg holder lige øje med den. Den kan slet ikke følge med. Fighter er for meget. Det er for stor en mundfuld hastighedsmæssigt for den. Nu kommer jeg op, og så er det bare med, at I går i gang med at fyre nogle pile ind, ikke? Jo. Den er agro for pav. Den er agro for pav. Nej. Okay. Au, den gør ondt. Ja, det gør det sgu. Gør den faktisk. Ej. Det er det der med at få den ihjel. Ja. Er den ikke meget blod? Den flygter nu. Og nu skal den ikke falde ned et eller andet sted, hvor... Kom så tilbage igen. Den plejer at komme tilbage. De plejer at komme tilbage, ja. Jeg synes, at dinoerne begynder at ændre sig en lille smule. Ja, det er de også. Du står bare der, fighter. Okay, op på fighter. Nej, lad nu være fugl. Åh, du har lagt. Det var det, hun. Okay. Den er så groggy, den støder ind i klippen. Åh, nej. Okay. Jeg tænkte, det var ellers en god plan, det her, men den... Ja, men det... Så gik den ned. Den gik ned. Okay, vi kommer. Ja. Og har du... Men prøv at høre, den er nede i vandet. Nej. Nå. Rip, Archie, rip. Nej. Jeg gider ikke engang prøve. Det er også et sumpområde, det her. Det kan ikke se noget, og det ser farligt ud. Ja, fuld af ilde og alt muligt. Ja. Suk. Nå, men vi må prøve igen. Yep. Vi må prøve igen. Skød du på den efter det? Eller var det bare tiden, der hjalp? Jeg ved. Altså, jeg nåede ikke at ramme den mere, i hvert fald, da den var flået forbi. Nej, det gør jeg heller ikke. Nå, men vi prøver at finde nogle andre artis, og så er vi tilbage om et øjeblik. Og vi er tilbage igen. Og vi har en ny plan. Det er fighter virkelig her, fordi vi har fundet en 150. Jeg tror, Bæste kender den. Jeg tror, det er en af Bæstes venner. Den trækker vi stille og roligt afsted. Vi kunne også bare gå ned her omkring med det. Der er ingen, der siger, at vi behøver at gå helt over til basen, tænker jeg. I kan jo lige skavle og se, hvordan stranden ser ud dernede. Ja. Der tror du lige, du skulle have en hapser der, hva'? Du skal bare tænke. Det eneste, skærmen, der er her, det er altså, der er meget vand. Ja, der er nogle diluer, og så er der vand. Men det er ikke noget problem. Diluer er ikke problem. Altså, ikke for mig i hvert fald. Nej, men det er mere, når den er nede, så... Nå! Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Nå, men det tager lige et øjeblik at få...
vores nye ven. Forhåbentlig vores nye ven. Du skal ikke falde ned i vandet og drukne ligesom den anden. Det gider vi ikke. Så det tager lige lidt tid, før vi kommer over. Jeg trænger den helt over til skelettet derovre. Okay. Derovre. Okay. Nu? Yes. Over til skelettet. Så kommer jeg med Birdie Nam Nam der. Yes. Ses, vi gør klar. Så ses vi lige om et øjeblik. Okay. Åh, vi er ved at være der. Vi er ved at være der. Har vi folk klar? Har vi trænk? Yes. Sådan der. Hvert skud gælder. Sagde han. Og så ramte Svig ved siden af. In your butt. Hvor skal du hen, fugl? Vi skal lige passe på, for der er nogle frontor her. 150, det kunne altså være rimelig lækkert at få den ned. Men den er... Ja, går du derop, og så bliver fanget, så du ikke kan finde ud. Det var da utroligt. Hvad sker der for de der fugle? Hvor skal du hen? Ah, tilbage efter vores. Det var da utroligt. Ej, mand. Den blev ikke engang efter... sur. Nej, det gjorde den ikke. Det er nok, fordi vi har trukket den så langt, og det kan godt være, at man ikke kan det mere. Pav, hvad er du her stadigvæk, Pav? Jeg kommer efter dig. Det der er utroligt. Pav, er du oppe og slås med en pronto, eller hvad? Ja, jeg kommer med den. Okay. Ja. Nej, den er på vej ind over land igen. Den er på vej ind over land igen. Okay. Jeg lander og er klar. Åh, der er de der åndssvage... Sådan der. Der kan du lære det. Den er der. Ah. Okay. Herovre, der så jeg en Alpha Raptor, men... Ja. Ah, den er ikke til at ramme. Vi kan godt. Er I med? Yeah. Er det Svig alene mod den store fugl, eller...? Ja, får du den herover, eller skal vi komme over til dig? Nej, ja, den, jeg kan ikke trække den mere. Den, okay, den bare... vi kommer over til dig. Den er, det er op på fuglen, og så er Stig afsted. Op ad bak. Okay. Ej, nu får jeg stjålet min... Ej. Og Pavlen har selvfølgelig hoppet ind i kampe med de der små latterlige fugle der. Hvad skal du ud over vandet for? Nej. Ikke mere ud over vand nu. Hvis jeg nu stiller mig i vejen her, bliver du så ind i mig? Den er fuldstændig ligeglad. Den er hammerne ligeglad. Okay, den er efter mig. Nej. Nej, det er den ikke. Den slår kun lige en gang, og så er det det. Det er ligesom, at den er blevet, de bliver bange. Det er ligesom om, at den ved, hvad vi gerne vil, og det vil den bare ikke. Nej. Og derfor kan man ikke få lov til at skyde op for en fugl. Ej, og man rammer ikke noget, synes jeg. Nej, men ligesom det går igennem. Ja. Ej. Er de bugt, eller hvad? Så jeg har på fornemmelsen, at nogle af dem er bugt. Okay, der ramte jeg helt stensikkert. Der ramte du. Men den markerer ikke, at jeg rammer. Nej, okay. Der ramte du mig. Ja, det kunne jeg se. Så det virker. Og det var mig, der gjorde det. Åh, okay. Jeg troede, det var mig. Og det virker, sagde bæstet. Og så vi ikke mere til ham. Okay, fik jeg i hvert fald en pil ind. Ej, det gjorde jeg sgu. En! Det var da utroligt. Ja, der ramte den også. Det var mig. Nej, undskyld. Ja, det, hvis den er gul, Pau, så rammer du ikke, så rammer du en medspiller. Ej, Forrest. Undskyld. Base, hvis du falder søvn, så undskyld jeg mange gange. Ja, jeg har en i ryggen, kan du se. Den er færdig. Den er færdig. Er den ikke nede? Jo, lige et øjeblik. Kan jeg lande her? Nej, jeg kan ikke. Nej. Nogen af jer, der har noget kød med? Nej. Ja, det har jeg. Super, så er det dig, der skal lande. Vi har den, venner. Nej. Hej. Det er simpelthen utroligt, altså. Så kan du godt fighte på plads. Nej, du skal ikke derop. Der kan ikke komme op. Dumme fugl, mand. Nej! Er du retarderet, eller hvad? Konstant. Okay. Den er nede.
eller nede. 150. Level 150. Uha. Okay, vi venter, vi venter, vi venter. Og vi venter, og vi venter, og vi venter. Og lige pludselig, så har vi vores første arti, der er tæmmet. Ja, fedt. Og nu bliver det også mørkt. Super godt. Skal vi ikke bare sige, at vi vender tilbage, når vi har tæmmet den her bandit her? Det synes jeg. Det tror jeg nok. Om et øjeblik. Og hvorfor ikke? Ja. Yeah. Den er faktisk meget fin i farven, synes jeg. Ja, ja, det er, den er fin til dig. Sådan, den er level 45 ting der. Der skal nok heller ikke have helt så mange pile der. Er I gået i gang? Ja. Jeg er gået i gang nu. Jeg skal bare have den passive. Sådan. Det blev level 224. Woohoo! 224! Fedt! Ved du hvad? Jeg flyver den lige tilbage til basen. Kom til med mig. Ja, ja. Du skal endelig ikke hjælpe os andre jo. Vel? Nej, nej, nej. Jo, jo, jo. Nu skal du bare se. Sådan der. Sådan der. Det ender med, at vi slår den i hjælp her. Den er ja, den er blodig. Skyd for pokker. Vi skal have den ned. Sådan der. Ræk ud over vandet. Åh, den ryger jo, nu. Den er nede, den er nede. Ah, den er nede. Sådan der, sådan serverer jeg den for dig, Pau. Åh, oh, tusind tak. Simpelthen easy peasy tame, sådan du der. Har gang i her. Halløj. Ah, den skal nok blive god. Det skal den. Vi lige hente en fugl her. Skal vi også have en til dig, Bæs? Sådan. Ja, der skal vi nok, der skal vi nok have en i lidt højere level. Skal vi ikke det? Jo, vi tager en der i 140-150 der. Har du noget kød? Ja, jeg har en lille smule, men jeg har ikke så meget på mig faktisk. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Jamen, jeg skal lige, lige forbi dig. Jeg skal lige se vores nye fugl. Er den landet inde i basen? Hvor står den nye fugl? Hvor er du fuglen henne? Hvor er fuglen? Jamen, den er... Jeg skulle hjælpe jer jo, ikke? Så jeg er herude. Nå, du er herude med den stadig. Jeg ser helt udstoppet ud, den jeg får. Nå, men ved hvad, jeg tror bare, vi kigger på fuglen, når vi er færdige med at tæmme. Så jeg drøner lige rundt og leder og ser, om vi kan finde noget rigtig lækkert til vinter. Jeg tager lige den her og smider den over i basen. Åh, oh, der kommer en panter herovre nu. Au. Nej, den spiser min fugl. Nej, min fugl er død. Okay. Eller hvad? Jeg tror, den er død. Den er død. Der er tæm panteren. Jamen, jeg har ikke... Nå. Okay, det er... Vi skal have en missekat også! Ja! Jeg er gået i gang med at skyde nu. Jeg har lige... kom nu her. Hvor er henne af? Ej, Garfield! Det er Garfield, det her! Ej! Og sådan er det med Ark. Man tror, man skulle tæmme en fugl. Og så kom der en missekat. Ja! Og den er virkelig sur på mig. Den er faktisk... Ja, så... Ja, du er i gang med... Hvor meget level er den der? Den er 50. Nå. Det burde kunne lade sig gøre. In your butt. Var det dig, jeg ramte? Nej. Nej, det var... Okay. Ej, du skal ikke løbe væk fra os, Pau. Nej, jeg kommer tilbage nu. Åh, nej, du dør. Åh, ej. Ej, pyt med det. Åh, fordømt. Så gik... hvor er min fugl? Her. Så gik min crossbow, kunne hjælpe mig i stykker. Jeg har ikke nogen reserve med. Åh, nej. Fordømt, mand. Og det er action på høj plan, det her. Det er simpelthen... Det er overhovedet ikke med planen, det her. Det var slet ikke sådan, det skulle være. Hvor skal man hen? Så faldt der om. Den er jo tosset. Der var den. Den er bevidstløs. Sådan, Bæs. Det bliver 50. Kan jeg få min pil igen? Åh, nej. Nej. Hov, hvad mangler vi for at kunne repære? Hud? Har vi ikke nok hud? Hov, det var ikke det. Nå, men vi får lige reorganiseret og så videre, og så vi ses lige om et øjeblik. Det gør vi i hvert fald. Åh, vi er tilbage igen. Ja. Og vi står med vores nyeste medlem. Garfis. Level 74. Vi ville have haft den, skulle hedde Garfield, men den var sådan lidt en fis, fordi den faktisk lige guffede din fugle, ikke, Pau? Jo, det var lidt, det var lidt tarvligt, synes jeg. Det var ikke bare lidt. Kan du så spille den der ondulat ud? Ja, jeg kan også se, at den er fjer i munden stadigvæk. Jeg vil have min fugl. Ja. Din slappert. Ja. Nå, men det blev kun til én arti, må man sige, i den her episode. Den, og den kan ikke helt finde ud af at lande. Den basker rundt derop, fuldstændig retarderet. Ja. Jeg tror, den har været for meget sammen med dig, Bæst. Oh. Se, det virker sgu.
Godnat, Ole. Ej, det må du undskylde. Det var ikke med vilje. Den gik af. Okay, jeg har også en i guld. Tusind tak til alle jer, der har set med, når vi igen har tosset rundt her. Husk at trykke på like-knappen, hvis det er, I gerne vil se os tosse rundt igen. Og tryk på like-knappen, hvis I gerne vil se os slå pav ihjel. Og sig det til jeres venner. Ja. Jo flere likes, jo mere slår I pav ihjel. Ja. Hov, pav. Og så tror jeg, vi siger, pas rigtig godt på jer selv og have den vildt fedeste absolut dag, ikke? Ja. Ja. Hey, hey. Hey, hey. Hey. Oh, der er sgu to pav.